når man skal lave astrofoto, så kan det godt være en jungle at navigere rundt i, hvilken type kikkert skal jeg vælge. Der findes mange forskellige typer af kikkerter, og der findes mange forskellige prisklasser af kikkerter. Derfor kan det godt være overvældende, når man sidder og navigerer rundt på forskellige hjemmesider og finder kikkerter, der koster 10, 20 og i nogle tilfælde 30.000 kroner. Derfor skal vi i dag snakke om en bestemt type kikkert, og kikkerten, som jeg står ved her, det er det, som hedder en refraktor. En refraktor er, som man kender det, en traditionel linsekikkert, og det vil sige, at der sidder heroppe i toppen, der sidder der et glaselement, og så sidder der nogle glaselementer længere ned gennem kikkerten, fuldstændig som man kender det fra en traditionelt håndholdt kikkert. Fordelen ved en refraktor, det er, at den kræver ikke nogen vedligehold af nogen større art. Selvfølgelig skal glasset gøres rent en gang imellem, men ved siden af det, så kræver kikkerten ingen vedligehold. Dog er refraktorer i sagens natur dyre, fordi at glasset koster mange penge at producere, og derfor, hvis man skal have en stor kikkert, som er en refraktor, så koster den selvfølgelig også mange flere penge, end en anden gængs type kikkert gør. En refraktor som den her samler lyset og fokuserer det til et punkt, hvor man nede i bunden af kikkerten kan montere eksempelvis et helt almindeligt DSLR-kamera. Det gør, at man hurtigt og effektivt kan komme i gang med at tage billeder af nattehimlen. En kikkert som den her er det, der hedder en apokromatisk refraktor, og der findes også en refraktor, som hedder en akromatisk refraktor. Forskellen på de to er, at en apokromatisk refraktor sørger for, at lyset er perfekt fokuseret, uanset om det er rød, blå eller grønne toner, der skal ramme linsen i sidste ende. Den er også noget dyrere, fordi at for at korrigere på den måde for lyset, så kræver det selvfølgelig, at linsen er bearbejdet på en anden måde, og det gør, at prisen ryger lidt i vejret på sådan en kikkert her. En akromatisk refraktor kan sagtens være et godt udgangspunkt for mange at starte med. Det betyder blot, at de billeder, man tager, vil have nogle blå og grønne kanter ude i siderne af billedet. De kan godt redigeres væk, men det optimale er naturligvis, at det bliver fjernet fra starten af. En anden stor fordel ved at have en refraktor, det er, at når det er en lille refraktor som den her, så fylder den ikke særlig meget, og derfor så er den heller ikke særlig vindfølsom. Nu kan I se, at jeg står udenfor, og derfor, hvis monteringen ikke kan håndtere det, så vil det mindste vindpust gøre, at refraktoren her den bevæger sig, og det vil selvfølgelig ødelægge billedet. En refraktor som den her er udstyret med en dugkappe, og det betyder, at når man først har sat den op, og man er klar til at tage sine billeder, så kan man trække den her kappe fremad, sådan så at eventuelt natteduk ikke falder ned på linsen og gør, at billederne bliver sløret og utydelige. Det holder selvfølgelig ikke evigt.
derfor kan man købe det, der hedder et dukbånd. Og det dukbånd sætter man så rundt om sin refraktor og sender strøm igennem. Og på den måde så sørger man for, at linseelementet herinde har en svag varme. Og det betyder, at så er temperaturen på glasset altid en lille bitte smule over dukpunktet. Og det betyder naturligvis, at linsen vil være dukfri natten igennem. Og det er en nødvendighed, for når man skal tage deep sky billeder, altså af det dybe rum, stjernetåger, galakser osv., så kræver det, at man kan eksponere i timevis af gangen. Nogle gange skal man eksponere helt op til 40 timer for at få et ordentligt billede. Refraktoren her er modulær. Det betyder, at den har en grundlæggende fokuslængde på 480 mm. Skulle man så ønske på et senere tidspunkt at tage bredere billedfelter, det er i forvejen rimelig bredt billedfelt, man tager. Den er en mellem widefield kikkert. Men skulle man på et tidspunkt ønske at tage bredere billeder, så kan man gøre det, at man sætter en lille korrigerende linse hernede i bunden, før det møder kameraet. Og det hedder så en reducer, og de kan selvfølgelig fås i forskellige størrelser. Det vil sige, at man kan få en, der reducerer billedfeltet med 0,79 gange. Eksempelvis så går vi fra 480 mm og ned til 379. Så får man et lidt bredere billedfelt. Så kan man også få en, der hedder 0,5 og så videre. Prisen stiger eksponentielt efterhånden, som at man vil reducere yderligere, for det stiller meget, meget store krav til glasset. Omvendt kan man også gå den anden vej. Man kan gøre det, at man sætter en barlovlinse ind i bunden af kikkerten her, og en barlovlinse, den gør så, at den formindsker billedfeltet, og det svarer til, at man zoomer ind. Dem kan man få i forskellige størrelser, hvor de hedder 2, 2,5, 3 og 5 gange. Og selvfølgelig er der en grænse for, hvor meget man kan tillade sig at forstørre, fordi at jo mere du forstørrer, jo større krav stiller du til kikkertens åbning, og det betyder, at din opløsningsevne den kan blive forringet. Men at sætte en eksempelvis 2 gange barlovlinse i, sådan så at vi øger de 480 mm med 2 gange, og man så på den måde zoomer længere ind, det kan sagtens forsvares. Det kræver kun, at man er øvet til at styre kikkerten. Det, der er rigtig smart som nybegynder ved at starte med en refraktor som den her, der har et mellembredt billedfelt, det er, at man behøver ikke at jagte stjernerne rundt for at finde sit motiv. Det er relativt nemt at navigere rundt på himlen med en kikkert som den her, netop fordi billedfeltet er så bredt som det er. En anden ting med en linsekikker som den her, det er, at har man først fundet ud af at indstille den korrekt, så på grund af, at billedfeltet er så stort som det er, så er ens finjustering og ens tracking med monteringen meget, meget tilgivende. Og det vil sige, at man kan hurtigere få oplevelsen af at tage nogle succesfulde astrofoto, i stedet for, at det bliver affødt af frustration på grund af begrænsninger ved selve udstyret.
kigger den her, har naturligvis en lille holder til, at man kan sætte et søgeteleskop på. Søgeteleskopet er meget, meget nyttigt, når man oprindeligt skal finde det motiv, man ønsker. Fordi den her har et endnu bredere billedfelt, end denne her har, men den her den kan ikke rigtig bruges til at tage billeder. Det er i hvert fald ikke noget, der bliver særlig godt. Men den er rigtig, rigtig god til at finde de forskellige stjerner, man nu engang skal pejle sig ind efter, for efterfølgende at bede kikkerten her om at tage billeder. Det, der er smart ved, at der sidder en sko her på, så man kan have sit lille søgeteleskop på, det er, at man efterfølgende kan vælge at sætte et andet søgeteleskop på med yderligere et lille kamera i, og så kan man lave det, der hedder guiding, og det vil sige, at man holder øje med en enkelt stjerne. Den ene stjerne, den fungerer så som pejlemål, og det vil sige, at skulle det ske den rent motivmæssigt for det her kamera, rykker sig en ganske lille bitte smule, så sender den korrigerende signal ned til monteringen, som så rykker tilbage, og på den måde kan man effektivt fastlåse motivet og eksponere helt uden bekymringer i 20, 30, 40 minutter ad gangen, specifikt for en kikkert som den her, netop fordi at den er så ufølsom over for vind og ydre påvirkninger. Når man skal fokusere en refraktor, så bruger man en Batinov-maske. Masken her sætter man hen over teleskopet, og så finder man en kraftig stjerne, en stjerne, man ved, der lyser meget kraftigt på himlen, og så retter man kikkerten ind mod den. Når kikkerten så er rettet ind mod den, så vil den maske her, den vil lave et specielt mønster, som gør, at man får en linje og et kryds på den pågældende stjerne. Det man så gør, efterhånden som man fokuserer, det er, når man drejer frem og tilbage på sin fokus, så vil man kunne se, at den midterste linje rykker sig frem og tilbage mellem centrum af den krydsende linje. Det smarte ved det her er naturligvis, at når man rammer perfekt i centrum, så ved man, at så er kikkerten perfekt fokuseret. Det tager, hvis man er øvet, ikke meget mere end 5 minutter. Og efterfølgende, så tager man selvfølgelig masken og pakker den væk. Det er sket før, at folk har været så ivrige efter at komme i gang med at tage billeder, at de simpelthen har glemt masken. Og kikkerten kan sagtens tage billeder. Det betyder bare, at den samler ikke nær lige så meget lys. Og der sker jo selvfølgelig også det, at alle stjernerne og alt i billedet får det her krydsagtige mønster. Og det kan man jo ikke rigtig bruge til noget reelt billede i hvert fald. Hvis vi kigger nærmere på kikkerten, så kan vi se, at der er en fokusmekanisme her. Fokusmekanismen, det er det, der hedder en 10-1. Og det betyder, at når man løsner sin lille fokusskrue hernede i bunden, så har vi et sort hjul, det er det store, og det gør, at man fokuserer meget, meget groft og meget, meget hurtigt. Og så har vi et lille bitte hjul, så man kan finfokusere, og det går selvfølgelig 10 gange langsommere. Det her, det er rigtig, rigtig nyttigt, specielt fordi, når man skal opnå god fokus på stjernerne, så kræver det, at man laver de allermindste justeringer muligt, efterhånden som at man fokuserer. Når man er færdig med at fokusere, låser man fokusknoppen, og selvfølgelig er det vigtigt, at den bliver låst, men igen, man skal ikke spænde den overdrevet meget, fordi så risikerer man, at mekanismen på et tidspunkt går hen og bliver ødelagt. Skal man gå i gang med astrofoto, så kan det, som jeg tidligere sagde, være en jungle at navigere rundt i. Hvad er det for en kikkert, jeg skal vælge? Jeg vil til hver en tid anbefale, at man finder sig en kikkert med et bredt billedfelt. Ikke meget mere end 500 mm i fokuslængde. Det vil gøre oplevelsen meget bedre. Det vil også gøre, at det er meget, meget nemmere at finde de objekter, man nogle gange ønsker at tage billeder af. Så kan man altid på et senere tidspunkt enten udbygge den kikkert, man har med en barlavlinse. Man kan også vælge at købe en større kikkert, der fra starten af har en større fokuslængde og derfor har et tættere billedfelt. Det kommer lidt an på ens temperament. En kæmpestor fordel med en kikkert som den her, altså en refraktor, det er, at den i sagens natur ikke fylder særlig meget, når det er en mindre kikkert. Det gør, at man hurtigt, nemt og effektivt kan komme ud, sætte op, tage sine billeder. Og det er en meget vigtig pointe, fordi herhjemme i Danmark, der er vejret jo, som vi ved alle sammen, sjældent særlig godt, særlig længe ad gangen. Derfor skal man også være indstillet på, at nogle gange, så vil man opleve, at man ikke er ude i mere end en time, og de billeder, man har taget, de er gode nok, men man kan ikke rigtig fremkalde dem, før man har taget flere. Derfor kan man også godt opleve, at nogle af de billeder, man skal tage, skal tages gennem flere nætter, nogle gange flere uger eller måneder,
lidt afhængig af vejrets luner. Dog skal det siges, at går man først i gang med det her, og bliver man dygtig til det, så kan en lille kikkert som den her tage de mest fantastiske billeder. Og det kan den gøre både af stjernetåger og galakser og månen. Den er meget alsidig. Det afhænger kun af ham, der betjener den, og selvfølgelig afhænger det også lidt af det kikkert eller kameraudstyr, man bruger. Men som sagt, grundlæggende kan DSLR, hvis man har sådan et derhjemme i forvejen, sagtens gå i gang med at løse opgaven med det samme.